Afrin Barkhadan Afrin Barkhadan Afrin Kurdistan Afrin Barkhadan Afrin Barkhadan Afrin Barkhadan Siyah'dan International Solidarite International Solidarite Gelin Kuşkin Deral Gelin İbrahim Deral Dayı Kuzaruk Deral جبو قام شهيد انفا ده شخصيات عفيدة دا ونورا نتابعي كردستاني شهيد الازادية شهيد نوريتين قدامة رجي شهيد جبو انا دهالي كردستاني امي دهالكي ريزنو Akraban Tiyavan, Şehadet Havan, Riyat ve Koşina Merhamet Biki. Men det er den 15. dag, han er der, og han er stadigvæk, har ikke fået en resultat. Og det får han aldrig nogensinde, så længe der er YPG, så længe der er PKK. Inden jeg går videre, jeg vil gerne bede om, herr Volzache kommer og holde en tale på vegne af Savage Kurdisk Kvindeforening. روزباش هوالنو از و حمیارد بیم خیراتن و ام برخودانی افرین شخص هوال اوست داد سلاف دکن ام سلاف خیفرا هوال نجا ولد پاریز نجا افرین جیه برخودانه افرین جیه سرهدانه جبوی و امد بجن بجی برخودانه افرینه بجی برخودانه افرینه ولد پاریز نجا نه خونخار ترک نه یه امریکا نه یه اروپا کسک نکاره جبوی به بچه کریلا سرچیا بچه یا پاگا بچه یا پژا ونا کامادا سام کن پاگان ادوگان چیگان چوا ات هنگه ونا و کورا سام مدت پنج گوش بی میشیم هن این چیم سالینه Hermed vil jeg gerne invitere Volzheimer, som skal læse til
Vas, çiğ köy peşeke var mı şimdi? Peşeke. Çiğ köy on skut bekleye. Hemal sayı mekerim ki. Jeg byder jer også jer alle sammen velkommen. Forsvar er fin. Forsvar kvindernes revolution. Og nu passer det. Giv lige hende en kæmpe stor hånd. For Enhedslisten samarbejde med os. For det Enhedslisten tager initiativ. Og kæmper på vegne af os. Tusind tak. Kære kammerater og kære venner, det er dejligt at være her sammen med jer, og det er forfærdeligt, at baggrunden er så tragisk og dyster. Operation Olivengren startede den 20. januar. Olivengren... هвал سبيت على كي سعد دوي كوبنهاجن ستيشن هвал مي جوان هвал مي جوان حاضر بن هвал هвал خو جوان قيه بلا ممكن سبيت على كي سعد دو قالك حمو جوان مي حاضر بن كدري كدري محطي فينا كما هذا بتراسه ايوس تشاوسن طب تراسه واس اوريس مينيستر تشاوسن هافي فينا støttepartier, og vi har støtteorganisationer, der er her og støtter os og bakker os omkring den her kamp. Vi har endnu en støtteorganisation her, Tid til Fred. Jeg vil gerne bede om Linette Larsen til at holde tale for os i dag. Øjnene skinner, oh yeah, smilene fører sig frem. Lad os gå gennem verden, holde i hånd og sprede fred. Ja, yeah, ja, yeah, for med fred i vores hjerter, oh yeah, og med fred i vores indre. Skaber vi fred i vores lande? Ja, fred, fred, fredelig fred. For med freden i en isæt og en fredsvagt, drømmene fri på vores glødende jord. Vi vil have fred på vores glødende jord. Ja, med freden i en isæt og en fredsvagt, drømmene fri på vores glødende jord. Vi må have fred på vores glødende jord. Ja, mit flag skal være dit flag. Det skal være et hvidt flag i regnbuens farver. Ja, vores flag skal være alles flag. Det skal være hvide flag i regnbuens farver. Med freden i en isæt og en fredsvagt, drømmene fri på vores glødende jord. Vi vil have fred på vores glødende jord. Ja, med freden i en isæt og en fredsvagt, drømmene fri på vores glødende jord. Vi vil have fred på vores glødende jord. For med freden i en isæt og en kurder, drømmene fri på vores glødende jord. Vi vil have fred på vores glødende jord. Syng med på fred på vores glødende jord. Vi vil have fred på vores glødende jord. Ja, med freden i en isæt og en kurder, drømmene fri. Så kommer jeg fra Tid til Fred aktiv mod krig, og i dagens anledning også fra Aarhus mod krig og terror. I de her dage og de sidste 14 dage har vi haft en... Venner, kammerater, som jeg også siger, tavsen, statsmagternes tavshed, kan ikke gøre befolkningen tavs. Kan ikke undertrykke befolkningsdemonstrationer eller på nogen måder. Vi råber så højt op hele tiden, indtil Afrin er befriet af Erdogans tyrannsoldater. Terrorist Erdogan! Terrorist
skridt, fordi Erdogans skridt er altid fejl. Han er en morder, han er børnemorder, og han er kurdiske morder. Han er en morder, den nye historie.